Hun sagde til mig dengang, jeg var lille dreng, noget af det sværeste i verden, det er bare at være. Og jeg stod der og kiggede op på hende med i røven og sagde, bare være, hvad betyder det? Så siger hun, jo, det er det der med, at du sætter dig ned fuldstændig stille, og så tømmer du hovedet fuldstændig for tanker. Der er helt stille derinde. Hvis man kigger derinde i øjnene, så vil man drengiveligt tro, du er død. Det er at være. Så er der altid nogle kvinder, der sidder og tænker, sådan er min mand skulle da sidde de sidste 30 år. Og I ved godt, I skal bare lade ham sidde, fordi vi bliver jo bare mildere og rundere med alderen. I modsætning til jer, kan man sige. Ikke fordi I bliver magre og sure alle sammen, men der er nogen af jer, der ligesom vælger at gå af den sti. Det kan vi jo så ikke gøre noget af. Men der kommer en sang der her, der handler lidt om tykke mænd og magre kvinder, der sidder i klinten der ved Lønstrup og sidder og kigger lidt ud over havet og øver sig i den sværeste kunst i verden, nemlig bare at være. Så vi tager to skridt frem på niveauet. Ja, så sidder jeg her igen. Med min torso skaber jeg stole. Det er min egen arne, jeg bøbser. Har lidt aldervin i mit tjusglas. Er generelt godt tilpas. Enest jeg vil frose i. Det er tid, og det er ro og en masse. For jeg er kun to skridt fra at blive våd nu. 10 skridt fra at svømme. 60 skridt fra at drukne. Og jeg kigger ud i evighed. Det er tydeligt for enhver nu. At der kun er den lille tilbage. På forherres paletter. Jeg tænker på, hvad bedstemor hun sagde. Hun sagde, det er ikke noget medfødt. Nej, det tager et liv at lære. Den sværeste kunst af alle. Jeg er simpelthen bare at være. Og jeg er kun to skridt fra at blive våd. 10 skridt fra at svømme, 60 skridt fra at drukne, og jeg kigger ud i evighed. Thank you.
giver hovedet til Lønstrup.